Jeg taler ofte 2 sprog, flerstemmigt. Mit tungemål lever i linjerne, mellem linjerne i mine tekster. Du taler mig op, jeg taler mig ned. Jeg kunne godt blive bedre til at tale dig op. Jeg gemmer mig i ord og bag sætninger. Begår mord på mine drømme og idéer, fantaserer himlens sort af skribleri med kvalertaget om min poesi, fortiet i årtier, en sandhed ilde hørt, reflekterer mandens smil i ruden, og han vinker straks tilbage. Er jeg helt forelsket, måske fortabt, forvildet eller helt forgabt i ham, der stiger stift tilbage. Jeg vender ham ryggen, han stikker mig ned. Jeg begår mord på mine tekster, ser jeg ham igen, så har jeg fået nok.